Til den nederste etage, og jeg mener ikke benene, der bruger jeg, til når jeg skal barbere mig, så bruger jeg den her Intimshave. Det er sådan en helt glidecremesagtig, det er ikke glidecreme, for det må jeg altså ikke bruge det som, creme, som sådan lige skal sidde på et minut, inden man så barberer sig. Igen, så er den jo antibakteriel, hvilket jo er rigtig fint, når man står i sådan et sart område og skal til at stå og barbere sig. Så den er rigtig, rigtig god. Når jeg så er færdig, så får den denne her creme. Den hedder Intim Balm, og det er egentlig en aftershaving creme. Igen, bakteriedræbende. Sørg for at mindske irritation og røde knopper osv. Sindssygt gode produkter, og så igen, husk at bruge body scrub nogle, altså 3-4 gange om ugen, for igen at undgå indgroet hår osv. Så der er de her produkter altså virkelig gode.